Hold op, hvor var I glade for første afsnit, vi lavede af Broken Bones Ultimate, hvor vi er tilbage igen. Og jeg håber, at jeg har stadig mindst tid, for min og familien er rigtig, rigtig gode. Skulle det? Vi er ved at bygge et hospital. Det tager 10 minutter at bygge det, vi er i gang med at bygge nu. Men vi får noget research ting. Der er en body enhancement store. Der er utility store. Jeg tænker, at vi kan få noget mere stof, der den på et eller andet tidspunkt. Jeg bare går derind nu. Den er færdig på et eller andet tidspunkt. Game Pass store. Jeg har bygget en lille smule videre på den. Physics enhancement store. Der er ikke noget, vi kører nu. Og som I kan se, så tager det 10 minutter at bygge det her. Jeg går ud fra, der kommer et eller andet her. Jeg ved ikke, hvad der kommer endnu. Men det er det, vi vil nu. Jeg har bygget nogle små ting. Men vi arbejder videre på. I var rigtig glade for første afsnit, vi lavede. Det er et spil, hvor det handler om at komme så meget til skade som overhovedet muligt. Og det synes I er også der hyggeligt. Og det er jeg selvfølgelig glad for. Fordi vi er på map nummer 2 lige nu. Og vi kunne godt lige, vi kunne godt lige prøve at se, hvor godt det går. Men så vidt jeg har forstået, så kan man få sådan nogle ting, der gør, at man bliver bedre til at, falde ned og komme gå i stykker. Så og det kan man få ved at bygge hospitalet. Så jeg tænker lige nu, der arbejder vi på at bygge hospitalet det, vi kan. Jeg kan godt se, nu tager det 10 minutter. Det, vi skal ud over her. Det kan du godt, Du ender så meget med at sidde fast der. Hvad sker der? Det var overhovedet ikke godt, det der. Nej. Respawn, det var elendigt, det der. Det var nok det dårligste op, vi nogensinde lavede. Vi gør det lige igen. Og så siger vi powers. For vi har en power her nemlig. Sådan. Nu har vi, så kan vi hoppe højere. Og jeg tror måske, det er det, der skal til lige nu. Så gør vi sådan her på at sådan, det møller. Nu sker der jo noget. Bang. Har vi brækket noget til videre? Vi har fået hudafskrabninger. Det er det, vi har fået til videre. Kom nu. Jeg husker som om det her var vejen at gå. Det er der overhovedet ikke. Skal vi længere over? Vi tjente $80. Det var overhovedet ikke nok. Vi skal bruge meget mere. Respawn blev der sagt. Vi skal bruge meget mere. Vi skal unlock næste map jo. Vi har været nede i bunden af det her. Næste map hedder Desert Ravine og koster 100.000. Okay, det ser overskue 100.000. Det er ikke sådan fuldstændig vand. Altså, det kan vi godt tjene. Det er vi godt penge. Nu hopper vi altså her. Sådan, mand. Den er god, den der. Den er god. Se, vi er allerede, kommet lidt til skade. Det er ikke godt nok, det her. Hvorfor får han heller ikke fart på her? Se, ja, det er som om, han stopper der jo. What? Sidste gang vi spillede, der kom vi altid videre her. Hvorfor er vi så dårlige nu? Okay. Nu gør vi det herfra. Hurtigere. Løb. Måske skal vi hoppe lidt senere. Der var måske godt. Okay, nu røver vi ned i det der hul i hvert fald. Det er også fint. Det der brækker vi noget af. Kan vi brække hovedet nu? Han lige på hovedet ind i den der. I væggen. Han brækker hovedet nu, så. Ja. Nej, nu stopper vi der. Hvad brækker vi der? Please sig, vi brækker hovedet. Jeg har ikke brækket hovedet nu. Vi har ikke... Hvordan kommer man ikke til skade med hovedet der? Han landte med hovedet først. Smok af. Ind i væggen. Og alligevel så skete der ikke noget. Det giver absolut ikke mening. Jeg står det ikke. Men jeg kan godt se, at vi skal tjene 100.000. Der er et godt stykke vej op til 100.000. Hvor langt er vi der? 546 sekunder tilbage. Nu går vi efter den her over. Nej, ved du, vi gør sådan her. Det her bliver genialt. Okay. Jo. Vi kan lade... vi løber stadig. Jamen, det kan være det. Vi har allerede brækket knogler. Steder, vi ikke plejer at brække knogler. Og så kommer vi ud over her. Ja. Videre. Det er godt, det der. Den bliver god, den her. Og så hopper vi over den der. Ja! Ej, vi kommer ikke derned. Au! 15 bones broken. Au. Okay, her har vi været nede før. Nu tror jeg ikke, vi kommer så langt den her gang, men vi har været nede sådan omkring. Det er der, vi skal. Det er hernede, vi skal. Okay, det gik meget godt. Se bare der. 16.000 penge. Wow, det er fordi ny rekord. Stadig vi kan ikke brække hovedet. Det kunne vi lige så godt der. Vi har brækket 60 knogler. Og vi fik, altså vi har også et game pass, der gør, at vi får flere penge. Vi steg en level. Nice. I like it very much. Okay. Har vi fået nogle nye powers, så? Ja, se nu der. Increases your run factor. Hej. Vi prøver lige at trykke på den her. Sådan. Se bare de der. Og så den der. Nej, det kan vi ikke. Sådan. Okay, hvis ikke det giver noget nu. Vi har allerede brækket 2 knogler. Så nu skal du ikke stoppe her. Ja, du fortsætter. Han fortsætter. Han gør, som jeg siger selvfølgelig. Hvis jeg siger, han skal fortsætte, så fortsætter han. Hopper du over der, og skal du ned i hullet? Ja. Det er ikke dumt, det der. Det er overhovedet ikke dumt, det der. Det er genialt, det der. Kan du komme videre derfra? Ja. Jeg er bange for, at vi ikke har fart nok på.
Åh, det er så tæt på! Det er dernede! Vi skal dernede, mand! Vi er så tæt på! Okay. Respawn. Vi har allerede 4 stund. Vi er super tæt på! Nice! Og vi er tilbage igen. Og som I ser, så har vi næsten 100.000 nu. Vi har 92.765. Og vi har bygget noget med hen. Vi har bygget noget stof. Body Enhancement Store har vi bygget. Vi har bygget Utility Store. Og der er natter herinde nu, så vi skal bygge videre. Lad os prøve at se, om vi kan bygge noget, som ikke kræver sådan så lang tid. 4 minutter. Det kommer til at tage vildt lang tid at bygge de her. 4 minutter, 5 minutter, 4 minutter. Døren koster 10 minutter. What the crap, man. Check up room. Purchase all options for 25% sprains upgrade. De tager kun 2 minutter at bygge, undtagen vinduerne. Der er en eller anden grund, tager 5 minutter. Korridoren, hvad kan vi købe der? 1 minut? 20 minutter for at bygge bare trapper. Hvad sker der? Hvorfor tager det så lang tid at bygge alle de her ting nu? Okay, vi skal have alt det her selvfølgelig. Det kommer til at tage sygt lang tid. Staff room, kan vi købe noget der? Okay, så vi kan ikke købe noget nu, som ikke tager lang tid at bygge. Okay, så det var vi sige. Så jeg tænker, at vi tager fitnessrummet. For jeg har en idé om, at fitnessrummet gør, at vi kan få nogle ting, der gør, at vi bliver bedre. Så hvis nu bare starter med... Er der noget, der tager 2 minutter? Nope, det var der ikke. Medicinbolde, der står purchase all objects in this room for 50% initial jump height bonus. Ja, ja, ikke dumt. Men vi kan også få 25% sprains bonus. Hvad giver de andre? Grafting room. Hvad er grafting room overhovedet? Den her lyder god. 2% friction weight bonus. Jeg ved ikke, hvad gør. Men det lyder fedt. Så hvad tager kortest tid at bygge her? 3 minutter at bygge. Okay, vi bygger den der først. Jeg ville ønske, at jeg kunne sætte ting i kø. Sådan, så vi kunne bygge de her. Og så tog det bare sådan 20 minutter eller sådan noget. Og så havde vi den. Okay, er jeg klar? Fordi så står vi speedy til. Og jumper til. Og nu laver vi hoppet over dem alle. Her. Ja, yeah, det var skrald hop det der. Okay, det går fint. Au. Nu skal du ikke gå i stå her. Nej, vi har lige kørt den der vej før. Jeg har på fornemmelsen, det er en dårlig idé. Nej. Kan du komme ned under der? Nej, stoppet der. Why? Vi har lige brugt vores cooldowns. Og så fik vi ikke noget af det. Okay. Men der er en anden ting, som plejer fungerer meget godt, som jeg har gjort en lille smule. Prøv at se her. Hvis vi ikke hopper, men bare løber, og løber sådan stille og roligt her. Forsigtigt. Så sådan den er. Lad os prøve at se, om det virker. Fordi jo mere fart vi får på her, jo mere kan vi brække, når vi så rammer noget. Vi har brækket en del. Se, 145 km i timen ramte vi der. Jeg kan stadig finde ud af, hvordan vi kommer igennem det her. Altså kommer videre igennem her. Om vi kan det på en eller anden måde. Ah, det vil jeg nå. Men prøv at se, 3.000 penge. Lige der, lige nede i foret. Måske hvis vi har endnu mindre fart på. Lad os prøve det. Endnu mindre fart på, så vi kan nå længere, før vi... Se, kan vi... Gør det heroverfra. Se, han skvatter lynhurtigt. Lidt snart han skvatter, så er slut. Så kan jeg ikke styre mere. Det er... Se, nu har han skvattet. Kan I se det? Hvordan... Au, det gør en alder, selvfølgelig. Men hvordan kommer vi... Hvordan rammer vi nemmere ned i hullet her? Det kan ikke lige... Det kan ikke lige gennemskue. Det betyder måske heller ikke så meget, fordi vi er super tæt på nu på at kunne købe næste område. Og jeg føler også, vi har næsten gennemført. Vi har ikke været nede i vandet nu. Der er flere, der siger, man behøver ikke være nede i vandet. Og det siger vi, vi behøver ikke være nede i vandet. Vi har været så tæt på vandet, at hvis vi var tørstige, så kunne vi have drukket det. Så tæt på vandet var vi. Så det gør ikke noget, at vi ikke kommer helt derned. Nu prøver vi lige at se, om den her bliver god. Vi kunne den... Det går for langsomt, gør det ikke? Det går for langsomt, er jeg bange for. Ja, det er også fordi, den rammer sådan en lille bump. Hvor så stopper den bare. 600 penge, det er jo ingenting. Respawn. Men vi er tæt på en ny level. Vi er allerede nu tæt på en ny level. Og når vi får en ny level, så stiger vi alt muligt. Ja, der er stadig 30 sekunder, så den der. Okay. Nu gør vi det herovre. Herovre bliver godt. Herovre bliver genialt. Det bliver genialt. Prøv at se. Hvorfor kan han ikke lave hovedspring? Jeg føler, at han burde kunne lave et hovedspring, og så lande på hovedet først. Jeg tror nemlig, man får en stor bonus, hvis vi brækker hovedet på ham. Det er ikke lykkedes mig at brække hovedet på ham endnu. Please sig, du kommer videre. Please sig, du ikke lige ender der. Det er da skrald, det der. Respawn. Okay. Så nu skal vi bare lige tjene lidt penge, sådan så vi kan få næste level og købe næste map. Og det eneste, vi skal gøre, det er lige ved at gå bare herned. Så går vi bare herned. Lad os lige prøve noget. Kan du gøre det uden at skvat? Fordi hvis jeg nu...
Kan du gøre det uden at skvatte? Nej, okay, han skvattede der. Okay, men det er måske fint nok. Det er måske okay. Det er jo ikke fantastisk. Vi tjener nok penge til det i hvert fald. Vi tjener... Du kommer ikke videre her, det kan alle andre se. Men vi tjener nok... Kan du ikke? Det kan... Men vi kom længere, end vi plejede. Alright, sådan. Bum. Easy peasy lemon squeezy. 11.220 penge. Og level 9. Nice. Easy peasy lemon squeezy. Alright, så vi har penge nok nu til at købe næste område. Vi kan købe Desert Ravine. Den er 325 meter dyb. Hvor dyb er den her? Den er kun 250, og den første var hvad? 150. Desert Ravine er 325. Den næste er 400. Grand Canyon er 450. Koster 500.000. Wow. Det er mange penge. Vi kører det der nu. Koster kun 100.000. Billigt. Billigt. Vi er ved at bygge videre på hospitalet. Du ser, der mangler stadig 2 minutter, før vi går ud. Hey, er der 483 N? Du er meget tæt på, Lido. Hvad med min... Din arm sidder ikke engang fast. Okay. Vi prøver et nyt. Desert Ravine. Lad os lige tjekke det ud. Lad os lige kigge på den. Lad os lige gå hen til kanten. Og lige stå og kigge ned. Og se, hvad det... Wow. Der er højt ned. Okay, så er vi i gang. Det kan være, at det første hop, vi laver her, viser sig at være det bedste hop, vi nogensinde laver. Det kan være, at vi aldrig kommer til at lave et så godt hop igen. Nu skal du ikke ramme kaktusen. Det var godt. Nej, så kommer vi herned. Så går vi herover. Det er ikke til at sige, hvad for en vej, der er god at gå her, jo. Altså, jeg tænker, at det ikke er dårligt at gå den her vej. Prøv lige, så mig lige. Prøv at se, hvor dybt der er nu. Altså, den her ravine, den virker lidt mere simpel. Okay, hvis vi lander her, så slutter den her, ikke? Så slutter vi hernede. Den virker lidt mere simpel, den her ravine. Jeg vil se, hvad der er der. Okay, er der ikke nogen lille sø mere? Der er ikke nogen lille sø. Hvordan ved jeg så, hvor bunden er? Der skal der være en lille sø, mand. Jeg mangler lidt sø. Okay, vi har brækket 59 knogler. Vi har stadigvæk ikke brækket hovedet. Men det er fint. Vi tjener penge. Det er altså fint. Det er altså fint. Nu laver vi et rigtigt hop. Nu ser jeg med power, så er det hele. Speedy, jumper, helt gøjmåde. Helt gøjmåde kommer til at være nu her. Så mig lige vej. Det der, det er en ny launch record. Det var lige på hovedet. Please se, vi brækker hovedet på det der. Jeg vil gerne den... Jeg vil faktisk gerne den her. Nej, var det den vej ikke? Det var den vej, vi kom før, var det ikke? Vi ville faktisk gerne have været den anden vej. Skal du ikke ende der? Skal ikke ende din dag der? På vores awesome hop. Vi skal ikke lige så langt. Vi skal den anden vej, skal vi ikke? Det er den anden vej, vi skal. Kom her. Okay. Nu så jeg ikke, vi brækker hovedet. Jeg tror ikke, vi brækker hovedet, gjorde vi? Ej, så er der kommet en eller anden notifikation op. Prøv, nu gør vi det herovre. Det er, den er god. Måske, jeg ved ikke. Jeg føler lidt, det der gjorde den allerede i hvert fald. Au. Sådan. Og så vil vi gerne den her vej spille. Kan vi det? Yes, sir. Det er det, vi kommer nu. Fordi herovre ser det ud, som om der er et pænt stort drop. Nice. Sådan. Nu skal du ikke... Nej. Au! Okay, vi fortsætter. Jeg skulle lige sige, at han kan... nej, han sluttede der. Dammit. Han endte alligevel med at slutte der. 100 meter record fall. Vi har gjort det. Vi har slået en eller anden rekord. Vi fik 10.000 penge. Vi ser det ikke ud, som om hovedet er lidt brækket her. Altså, jeg tager det der, det er lidt mindre hvidt, end de ting, der tydeligvis ikke er brækket. Jeg tager det, som om vi har brækket hovedet der. Jeg tror ikke, vi kommer tættere på at brække hovedet. Vi skal sørge for hele tiden at bygge herovre. Nu er den færdig her. Det vi er i gang med nu, er vores grafting room. Der har vi bygget det der. Vi mangler senge, vinduer, borde og en dør. Vi sætter... Lad os bare bygge sengene. Ja, hvorfor ikke? 3 minutter. Nu bygger vi hele det rum. Vi bygger hele det rum, og så får vi en bonus. Sig lige hej til folk her. Fordi de er kommet for at hilse på Komkin. Der er jo rigtig mange af der spiller det her også. Det kan jeg godt forstå. Det er ret sjovt. Og så møder I jo også mig, hvis I spiller. Der er Onkel Kylling. Vi har Adder. Vi har Rasgras. Og vi har Roll 4. Alt sammen fint. Nu prøver vi. Anna, du er meget på mig. Nå, de kan ikke komme med her, eller? De kan ikke komme med ned i mit hul. Alright. Så gør vi her. Vi skal prøve at se, om vi kan... gør det på samme måde, så vi ender samme, altså vi ender med at gå samme vej, fordi der er det der 100 meters drop, og det giver knasterne. Det giver monetorsne. Jeg tror desværre vi har for meget fart på her, har vi ikke? Nej, det ser fint ud. Så ruller vi den anden vej. Nej, så stoppede vi der.
Ah, det så da 13.000. Nice. Men det så da fint ud lige kortvejt. Okay, nu gør vi det. Nu gør vi det. Vi tager den herover igen. Det var herover det virkede. Det hvad vi kan lige se hvad er det næste map koster hvad? 250.000. Au for den. Donald, den bliver god den der. Den bliver au. Det tror jeg man vil brække ryggen af i virkeligheden det der. Men heldigvis er det her ikke i virkeligheden, for så har det gjort den alder. Jeg tror vi har for meget fart på. Jeg er bange for lige på hovedet. Hvorfor triller den nu ikke? Hvorfor fortsætter den ikke med at trille mere her? Den trillede fint før, du stopper den bare. Alright, med 150.000 på kontoen, og vi er bygget videre på vores hospital her. Vi er snart færdige med der graphic room fra os. Jeg har bygget den der 2-10 minutter, dørene. Og nu mangler vi kun camera screens og windows. Lad os bygge camera screens først, for når vi får bygget de her to ting, så får vi en bonus. Vi får en bonus, så forhåbentlig gør, at vi kan tjene endnu flere penge, end vi gør lige nu. Men vi tjener sådan okay hurtigt med penge. Vi har allerede 150.000. Jeg vil få en ny power. Super flip. Jeg ved ikke, hvad flip er. Jeg ved ikke, hvad jeg flipper. Der er også start. Continue straight on your current... Jeg ved ikke, hvad det gør. Jeg ved ikke, hvad. Vi kan lige prøve den her. Vi prøver lige. Nå, der er 10 sekunder. Det kan også være, det er en, man skal bruge, sådan, mens man er i luften eller sådan noget. For jeg har fundet ud af nu, man kan styre sin karakter. Se, jeg kan styre dem. Jeg kan styre dem, mens jeg er i luften, så jeg kan prøve at lande på hovedet eller ryggen, eller hvad jeg synes, vi skal lande på. Sådan der. Og jeg ved ikke helt... okay, det var så overhovedet ikke hovedet. Jeg ved ikke helt, hvad fordel er ved sådan at prøve at styre figuren. Fordi jeg kan ikke se... Altså, hvis nu jeg kunne se, okay, højre ben er ikke brækket, så kunne det måske være en fordel at prøve at lande på højre ben i stedet for venstre ben. Noget af det stil. Au, det ved du. Der brækker vi 29 knogler der. Au, for lille datter. Jeg gjorde en alder. Se der, vi har brækket 2.000 knogler i alt nu. Vi fik 25.000 på den der. Men det gjorde vi også primært, fordi vi steg i level. Vi steg i level, og fordi vi har vores dobbelt op på Money's Pass. Så nu har vi... Vi mangler kun 85.000, så vi køber næste bane. Vi skal have bygget hele der grafting room. Og vi har masser af hop tilbage. Vi har masser af hop tilbage. Hvornår er vi 15? 16? Revert? Hvad kan det? Reset your location? What? Så hvis man når... okay. Der er jo helt vildt lang tid til, at logge den her. Men hvis man lander et dårligt sted og står stille, så tror jeg, man kan hoppe tilbage til tidligere sted i det fald, man var i gang med. Time travel, research, what the stone. Den lyder god. Vi skal bruge stenen. Jeg tror, vi venter med at bruge den her til på et tidspunkt, hvor vi er i luften. Det vil sige, er midt i hoppet. Jeg tror måske, det er det, vi skal med den. Det vi får flest moneter af, det er stige level, og så sætte rekorder. Vi kan ikke rigtig sætte flere rekorder her, tror jeg. Ja, det ved jeg ikke. Den er god, den der. Au. Okay, ikke så god her. Den var god lige indtil han landede stod stille. Men vi tjener mellem 4-6.000 per hop. Per sådan normal hop. Jeg kan godt se, så det går sådan okay stærkt. Okay, vi kan lige nå et hop mere her, inden vi skal bygge mere på hospitalet. Så det går sådan okay stærkt med at tjene penge. Vi skal kun have 250.000. Giv os det. 250.000, så vi købe næste map, som var... Death Hill. Og så Grand Canyon som næste. Og det så bliver det altså sindssygt, tror jeg. Så bliver det... Okay, land på hovedet. Nu ryger vi herover. Det plejer jeg ikke at gøre. What? Okay. Land på hovedet. Det er svært at styre sådan. Fordi man har ikke så lang tid til at reagere. Så okay, nu ryger vi ned i det her hul her. Og det er fint nok. Au, bræk, please, vi brækker noget. Jeg vil brække 2 knogler til sidst også. Det er fint, 300. Jeg har været nede på 324. Så vi har næsten været nede i bunden. Se, 7.000 der. Det er fint. It's all good. Så nu tror jeg, vi kan sætte gang i det sidste ind på hospitalet. Så jeg build tycoon, first floor, grafting room, windows. Vi bygger vinduerne. Det tager 5 minutter, fordi det gør ting åbenbart. Ting tager åbenbart 5 minutter at bygge. Og så vil vi gøre det. Screenshot, selvfølgelig. Selvfølgelig, mand. Jeg ved ikke, hvad Raskras laver baggrunden. Wow! Han hopper helt vildt bare. Nu faldt han. Nu vælter han. Okay. Så Prosnox har lige fået et screenshot. Og nu, hvad har vi pause? Vi er speedy. Vi er jumper level 2 nu. Jumperen er level 2 nu, så vi hopper endnu mere højt. Nemlig se. Vi kan hoppe endnu højere. Mere. Det kan man da sige. Vi kan hoppe mere endnu. Det kan man da sige. Vi kan hoppe højere, ikke også? Det er det, jeg prøver at sige. Sådan. Den var god. Den her bliver god. Au. Den bliver... Jeg tror, vi har for meget fart på. Ja, vi har for meget. Nu kommer vi herover.
Og når vi kommer herover, så får vi ikke det sådan store 100 meters fald. Så kan jeg så rave hovedet lige ned i stenen der. Ikke så godt, det kan skidt for noget. Ikke så skidt, det kan godt for noget. Hvad? Jeg kan ikke sige ting ordentligt. Jeg kan ikke ord sige ting, tale, du ved, lige nu. Vel? Vi har gjort det. Vi har bygget ordet. Vi har bygget Physics Enhancement Store. Press enter to purchase Physics Enhancements. Hvad kan vi købe? Vi kan købe Air Resistance. Air Resistance 1. Eller Elasticity 1. Eller Friction. Hvad gør de? Hvad gør de forskellige? Vi skal da ikke bruge for mange penge nu. Vi er jo tæt på at kunne købe næste map. Hvad gør de forskellige? Air Resistance 1. Elasticity. Jeg kan ikke. Jeg ved ikke, hvad de gør. Friktion 1. Jeg tror, friktion er god. Air Resistance vil selvfølgelig forhindre os i at ryge for langt nogle gange, måske. Lad os prøve at købe en af dem. Fordi, hvorfor ikke? Og en friktion også. Og en, vi køber en af hver. Vi køber en af hver. Jeg tror, det vi har købt nu, det er formentlig ikke særlig meget. Det kan være, at vi ikke engang kan mærke det. Det kan være, at vi ikke engang kan se det. Men vi har købt noget i hvert fald. Nu prøver vi at lave the mega hoppet her. Prøv at se. Speedy. Og så bruger vi bruger superflippet på et eller andet tidspunkt undervejs. Er I klar? Der. Åh ja. Superflip 1. Wow. Jeg ved ikke, om det virkede. Jeg ved ikke, om det gjorde noget, vel? Men det gjorde formentlig et eller andet. Det er noget. Nu skal du ikke lande her. Jeg hisser mig op, hvis du lander her. Okay, det der, det er okay. Se, friktionen gør... Jeg tror allerede nu, jeg synes, jeg kan mærke, at vi glider ikke lige så langt. Se, vi glider kortere. Er det en fordel? Jeg kan ikke bare se, det er en fordel. Er det det? Altså, i nogle tilfælde kan det vel godt være en fordel, hvis man har et eller andet specifikt hop, man prøver at lave. Men så lige her... Er der bare... Er det ikke? Physics Enhancement. Gav det noget godt? Det kan jeg ikke lige se for mig. Jeg ved det ikke. Jeg synes ikke, det virkede godt. Jeg tror bare, vi har gjort det forkert nu. Jeg tror ikke, det er blevet godt af det. Jeg vil have den der sten op, eller ice. Set your friction to 0 and weight to 10. Den vil vi helt vildt gerne have. Ved level 20 unlocker vi, så vi kan blive sådan iskugl. Og så tror jeg, så kan vi bare kart igennem det hele. Så kan vi komme alle steder hen. Så kan vi komme ind i alle huller. Det vil vi rigtig gerne. Det kunne vi rigtig godt se. Okay. Nu rammer vi det gode herovre. Kan vi lige prøve, så vi kan lande på hovedet? Det var overhovedet. Åh! Hvad er det for lyd? Left wrist, et eller andet. Vi gjorde et eller andet nyt, tror jeg. Godt, vi fik en hjernerystelse. Concussion betyder, vi fik en hjernerystelse. Okay. Så det tænker jeg godt. Master Builder vil gerne have et screenshot. Han er her. Vi tager ham lige efter videoen, fordi vi laver lige alt muligt video. Hvordan går det med at bygge hospitalet? Kan vi sætte noget mere i gang? Jeg kan ikke komme der. Jeg er i gang med at bygge noget nyt hospital. Jeg kan ikke lige huske, hvad der er ved at bygge nu. Men jeg er ved at bygge et af de andre rum, fordi vi skal have det hele. Master Bill, du skal nok få et skyde og se dig. Jeg glemte at hoppe. Eller også hoppede for sent. Nej. Okay, vi er allerede bare i sygeknogler. Sådan der. Altså, hvis vi kan lande på hænderne. Og sådan... Nu ender vi der. Fordi jeg tror, hvis vi kan sådan den blå på wristene, det hedder relocate eller sådan noget. Det tror jeg giver ret mange point, nemlig, hvis man kan det. Nu får Master Bill lige, han får lige screenshot. Det er, mens vi alligevel bygger her. First floor, går vi ind i. Er det fitnessrummet, jeg er i gang med? Check-up. Det er check-up roomet, vi er i gang med lige nu. Vi får sengen. Vi får alt muligt fedt stof. Vi får alt det fede. Vi kører sengen. Jeg vil ønske, at jeg kunne bygge flere ting i gang. Det kan vi ikke. Ej. Mega fedt, mand. Sådan. Har vi nogen powers klar? Vi har 0 powers klar. Vi har natter powers klar, men vi skal ikke bruge powers, fordi hvis der er noget, vi er, så er det powerhouse. Vi gør bare sådan der, og så hopper vi rigtigt den her gang. Sådan. Og så, nu er vi i gang. På hovedet. Yeah. Vi skal have hjernerystelsen igen. Den gav 1000 penge lige der, mand. Lige ned i foret. Okay, den bliver meget god, den her, tror jeg. Okay, måske ikke. Den bliver skrald, den her. Nu ender vi alligevel herover. Og fordi vi har for meget friktion, så ender vi garanteret med at sidde fast her eller sådan noget. Se, hvor langsomt det går. Se. Det er lige før, så fast der. Kom nu. Sådan. Det er mig god. Jeg ved ikke, hvor meget det hjælper, at jeg selv prøver at styre min mand. Hjælper lidt, tror jeg. Arne. Sådan. Hovedryssel. Hjernerryssel. Et eller andet. Nej, det fik han ikke. Se, vi lander et andet sted nu. Nej. Kom nu derned. Dernede der. Det er dernede, det hele er. Okay.
Okay, hvor mange? Vi har 251.000 penge nu. Det ved I godt, hvad det betyder. Det betyder, at vi kan købe den næste map. Den næste map er Death Hill. Er I klar til den? Hvis I er klar til den, så kan I vise det super nemt ved at gå ned på den her video, og så lige smide like på den dernede, og en kommentar og sige, kom Kane, mega klar til næste bane, fordi så kører vi næste bane. Så laver vi en video mere, for hvis du godt kunne lide videoen, så håber jeg, at du smider et like og en kommentar. Alt det der, vi plejer. Tak fordi du så med. Jeg håber helt vildt meget, at vi ses i næste video.